Det er I. Har I mærket det? Ja, vi kender nogen herfra. Har de et godt ry? Det er mærkeligt, du er ved at komme. Så. Sidst det var mærken i kloster. Der var Knud op på Centralhotellet. Da han så kom med sådan en lille brændende ud af døren, så siger han og kigger op i luft. Så siger han, Knud, det kom en mand gående forbi, siger han, du kan da ikke se mig, er det sol eller måne, det er oppe, det er at kigge over. Så siger han, det kom forbi. Du må undskylde, jeg ved, at det ikke var et fra kloster. Men her, i den her gade, her har man også mange originaler. Vi har en mutmand. Hver gang det var mærken med dans, så skulle hun ud og mutte pikke. Vi har en, hun bor i Ellum i dag, når hun kommer og påstår i mærken. Hun skulle mutte mål, det må jeg ved sådan noget, det giver. Og så har vi Græs Mutter, og vi har Snævel Niels. Jeg ved ikke, hvor mange af jer det har været i Berlin. Men i Berlin, der har de en gade, den kalder de Unter den Linden. Og den er de så stolt af, så I kan tænke jer det. Men i kloster har vi en gade her, Vestervej. Den ligger også under den linden, og den er vi meget stolt af. Den gadebelægning her, sådan var de fleste gader i kloster indtil 1960. Det var selve belægningssten, de er skænket af klosters sparkasse, og så er det kommunen,